Hej med jer endnu en gang. Velkommen til Turnør. I dag der sidder jeg lige indenfor, fordi det regner helt vildt udenfor. Plus, i dag skal det handle om sådan nogle her, og de kan ikke lige regne vejr. Det er det en af mine kones snoge, og der er flere, der efterspurgt, om jeg lavede en video med min snoge. Så det er til mig at gøre, men på en lidt anden måde. Den jeg har her, det er en af mine unger fra sidste år af. Og den morf, den farve kan vi kalde det, den morf, som man kalder det inden for krybdyrverden. Det hedder en amel, altså en albino Tessera. Og for at lave den, så skal man have et dominant gen i det her tilfælde, det der hedder Tessera. Det er det, der giver mønstret. Og skal man have albino, altså det recessive gen albino, for at få det her udseende her. Men hvordan virker dominante og recessive gener? Jeg ved ikke, om I ved det, men det har jeg tænkt mig at fortælle lidt om denne her gang i Naturnør. Så hvis I vil blive klogere på det, hvis I nu engang vil avle på slanger, jeg vil bare sige, at jeg startede med én kæleslange, hvis man kan kalde det, for cirka 8 år siden. Og i år har jeg lavet næsten 100 unger, så det er en mega sjov hobby. Men og så kan I også møde mig og nogle af mine dyr, men det skal nok lige fortælle jer om, hvor og hvornår I kan det her i sidste video, så bliv hængende. Wow! Nej! Yes! Prøv lige at se. Du er ligesom sådan en papegøje nu da. Hold da fast, mand. Den her, den vil jeg spise. Godt, lad os kigge på de gener her. Men lad os lige først kigge på, hvordan ser en kornsnog egentlig ud i naturen. De lever jo i Nordamerika, og der ser de sådan her ud. Det er vildtypen. Og tager man en vildtype, og parer med en vildtype, så bruger alle unger altså vildtyper. Så det bliver lidt kedeligt længt, når man bare avler på dem. Det er også derfor, man har fremavlet alle de her forskellige morf, de her forskellige farver her. Og kigger vi så på de recessive gener. Og i det her tilfælde, så tager vi lige en albino. Tager man en albino, og parer med en albino, det er to recessive gener, og når begge forældre har det, så giver det altså 100% albino unger. Det er ret nemt at finde ud af. Tager man så en vildtype kornsnog og parer med en albino, så giver det altså 100% vildtype unger, som er udseende ser helt normalt ud, men de er altså 100% het for albino, det vil sige skjult i deres gener. Der ligger altså det her albino gen. Og nu på det lidt indviklet, tager man så en vildtype og parer med en af de her unger, som ligner en vildtype, men som er 100% het for albino. Jamen så giver det altså igen 100% unger, som ligner en vildtype, og denne her gang er ungerne så kun 50% het for albino, fordi den ene voksen var almindelig vildtype, og den anden var en vildtype het for albino. Men ungerne bliver så 50% het for albino, så man ved ikke helt om de er det. Det kan man kun finde ud af ved at avle dem på andre. Det er lidt indviklet det med de her gener her, men alligevel så til at finde ud af. Men tager vi så et andet eksempel. En vildtype, som er het for albino, parer vi med en vildtype, som også er het for albino. Det giver så 75% af ungerne bliver så vildtype, som er 66% het for albino. Og så den sidste 25%, altså en fjerdedel af ungerne, de bliver simpelthen albino. Så selvom man har to vildtype forældre, som begge to er het, så er der altså kun en fjerdedel af ungerne, som bliver visuelt albino. Resten bliver så 66% het for albino. Det er ikke nemt. Godt. Så laver vi en anden parring. Igen tager vi en vildtype het for albino, men den parer vi så med en albino. Og så en parring giver altså 50% albino unger og 50% vildtype unger, 100% het fra albino, fordi den ene forælder var altså visuel albino. Så ja, det er det her med gener, det skal man lige lære. Springer vi så over og tager nogle af de her dominante gener, og i det her tilfælde tager vi lige en Tessera. Det er et gen, som er dominant. Parer vi en Tessera med en vildtype, ja, så giver det altså 50% Tessera unger og 50% vildtype unger. Men de vildtype unger, de er ikke het for Tessera, fordi et dominant gen kan man ikke være het for. Så ved den pegning får man altså halv og halv. Vi prøver lige en anden pegning. Her tager vi så en Tessera, som er et dominant gen, med en albino, som er en recessiv gen. Her giver det igen 50% Tessera, som denne her gang er 100% het for albino, fordi den ene forælder var jo albino. Og så den anden halvdel af ungerne bliver så vildtype, og de bliver så også 100% het for albino. Der tager vi så to Tessera, altså en Tessera og par med en Tessera. Ja, så giver det så faktisk 25% vildtype, og det giver 50% Tessera, men så giver det også 25% super Tessera. Ja, et dominant gen til dominant gen, så er en fjerdedel af ungerne altså det, man kalder en super form af det. Og tager man så en super Tessera og parer med en Tessera, så bliver alle ungerne altså Tessera,
Ja, det er, man skal lige lære det her med at arbejde med dominante og recessive gener, men når man så har lært det, så er det super sjovt. Og jeg har i år lavet alle mulige forskellige morfer, det I måske vil kalde farver inden for kornsnoge. Og dem kan jeg så komme og se nogle af, fordi her på lørdag den 21. januar, der er der en stor eksotisk dyremesse, hvor der både er fugle, pattedyr og fisk, tror jeg faktisk også, og selvfølgelig krybdyr. Det er oppe i Vesthimmerland. Det er en stor messe, hvor man kan komme og se og købe dyr. Og jeg står også deroppe med nogle af alle mine unger fra i år, så I kommer også sige hej til mig. Hvis I vil prøve deroppe at kigge, så smider jeg lige linken ned i kommentarfeltet til jer, og I kan se lidt mere om den her dyremesse oppe i Vesthimmerland. Men det er altså på lørdag. Jeg håber, I kommer og siger hej til mig. Og nu håber jeg ikke, at den her video var alt for indviklet. Jeg ved godt, det her med gener, det kan være svært at forstå. Men når man først har lært det, så er det rigtig, rigtig sjovt. Det her er som sagt en af de unge, jeg har beholdt fra sidste år af, som skal blive en af mine kommende avlshunde, og jeg synes, den er mega smuk. Men jeg tager altså alle mulige forskellige farver af unger med her på lørdag. Så skulle I prøve at få jeres første kornsno, eller måske jeres anden, tredje, fjerde, femte, sjette, syvende, ottende kornsno, så kom og sig hej til mig. Jeg har nogle super fede dyr med. Indtil da, ha' det fantastisk. Vi ses. Kan I have det?